der er mange mennesker, der drømmer om, og når de kommer til USA og leger sådan en rigtig flyder. Det er også fantastisk at køre sådan en bil herned af for eksempel Highway 1 med Stillehavet på den ene side, eller køre en aften på The Strip i Las Vegas, eller hvad med at køre ud i Utah og Arizonas ørkenområde med de røde bjerge i baggrunden, eller op i bjergene i Rocky Mountains, hvor man kan se op på bjergene, mens man kører der. En fantastisk følelse, og det er ligesom om, man har naturen og det hele meget tættere på. Der er mange mennesker, der ser det her som sådan den ultimative amerikanske drøm om at køre rundt i den her bil, der blev lavet i 1964. Den er kendt for mange film, og været brugt i James Bond-film, og måske meget kendt for Steve McQueen, han lavede The Bullet. Så det er en topløs model, en cabriolet, og der er også mange, måske ser kvinder, der siger, hvad med min hat, og blæser det ikke meget, og falder den ikke af, og så videre. Og som man kan se, så er det fuldstændig uproblematisk, når man kan sidde og tale til hinanden, som man vil, når man kører rundt i sådan en bil her. Bilen har ikke mange specielle finesser. Det er som alle amerikanske biler, så er det automatgear, og ellers så er det alt andet, det er sådan ret meget standard. Der er ikke noget specielt ved den her bil her. Vejne til Cleveland, Columbus. Mustang Sally. Når man skal leje sådan en bil her, det kan man jo gøre inden for min hjemmeside via Auto Europe, som er et firma, som formidler udlejning af biler, som jeg anbefaler, som jeg selv altid bruger. Der kan man altså leje sådan en slæde her, og det er ikke så dyrt, som man tror. Billeje er billige i USA, og forskellen på den her bil og så en noget mindre bil er faktisk ikke så stor. Når man leger sådan en bil her, så står der som regel en Ford Mustang eller Simara, altså en lignende bil. En lignende bil, som man kan risikere for, det er for eksempel en Sebring, som ikke er helt det, man gerne vil have. En Camaro kunne godt være et alternativ til det dog. Så jeg kører her om morgenen lige nu, og klokken er omkring 10. Og det er fantastisk behagelig temperatur, der er her. Skal jeg lige svinge ind her. Og man fornemmer simpelthen naturen og alting andet på en helt anden måde. Min kone, hun siger altid, at når jeg tager taget ned på den her bil, så går mit smil fra 0 til 10 på ingen tid. Så hvorfor ikke gøre det? Jeg trykker på knappen. Here we go. Jeg tager lige kig ind i bilen, så man ser en ganske, der er ikke de mange store finesser her. Men en enkelt lille detalje, man skal være opmærksom på, det er bagagerummet. Fordi der er faktisk ikke plads til ret meget. To ret små kufferter, 75 gange 50 cirka, det er hvad der er plads til herinde. Og de må ikke være ret meget hardbox, fordi så kan man simpelthen ikke møfle dem på plads.